Hej. I dag skal vi se på den ultimative video, hvis vi kigger her panorama view af alt det, jeg er klar her. Den ultimative video for kontakter til Zigbee. Og vi er nødt til at begrænse vores scope lidt her, så vi holder os til Fuga-serien, som kun anvendes i Danmark, Færøerne og Grønland. Og derfor så kommer der ikke noget til, eller næsten ingen produkter der til. Så derfor så er det også overskueligt at lave en video med samtlige produkter der til. Vi kigger kun på Zigbee, ikke på Z-Wave, IHC og andre systemer. Kun på Zigbee. Zigbee ser ud til at være det, den standard, der vinder. Den kan skære igennem alt støj, så derfor så den er meget pålidelig. Når vi snakker om Fuga, så fås det i mange forskellige farver. Det er, man kan få sort sølv, hvid, grå og sort, og der er en hel masse flere end det. Jeg holder mig til at demonstrere de hvide her, så må man selv forestille sig de andre farver, der eksisterer. Der er generelt to typer. Der er vippekontakterne, som ses her, og så er der svagstrømstrykkene, som ses her. Yes. Så lad os komme i gang. Vi ser kronologisk på, hvad der er sket, og kommer igennem alle produkterne. Så hvis vi starter med at se på alle de produkter, der findes på markedet, går ud på at modificere eksisterende kontakter. Vi ser dem her. Hvis vi lige sorterer dem lidt, så er det her Philips, og det her det er IKEA trådfri. Begge, eller alle, kører Zigbee-standarden. Og dog, fordi IKEA kører ren Zigbee-standarden, og Philips fjernbetjeninger kører ikke rigtig Zigbee. Så det er træls. Så det betyder, at altså, du kan bruge IKEA's fjernbetjeninger på en Hue Bridge, men ikke omvendt, fordi at de er lige lidt specielle. Til gengæld kan de noget mere, når de er specielle. På Philips kan man omprogrammere, hvad de forskellige tryk skal gøre. Så det skal man være opmærksom på, at hvis man anvender en IKEA fjernbetjening på en Philips Hue Bridge, så kan du ikke omprogrammere trykkene. Hvis du i stedet for kigger på noget open source, for eksempel Deacons, SmartThings og en hel masse andre eksisterer der, så er de typisk interesseret i, at alting virker, og så kan du bruge hvad som helst og programmere hvad som helst om. Så det skal man lige være opmærksom på, at man selvfølgelig arver de egenskaber, som den originale fjernbetjening havde. Vi starter med den her Hue Tap, hedder den. Og den har lidt lyd. Og grunden til, at den har lidt lyd, det er fordi, at den ikke er batteridreven. I det, man trykker, så genererer man en lille smule elektricitet, den kan bruge til at sende med. Så jeg ved ikke, hvor godt det fungerer med at holde en knap nede. Har den nok elektricitet til, at du kan blive ved med at holde den nede? Men hvis vi kigger om bag på den, så ser den lidt firkantet her ud på bagsiden. Og det er fordi, at den har et modul inde i sig, der er firkantet. Og så var der et firma, der hedder Nico. Nu skal jeg lige finde den rigtige her. Et firma, der hedder Nico, som tænkte, vi tager firkanten der, og så kan den lige akkurat være i en ramme. Problemet er bare, at den stikker temmelig meget ud, og nok ikke er så køn i de fleste øjne, fordi de ikke vil lave den lidt dybere i stedet for. På den måde så kan den monteres direkte på væg. Altså jeg har sådan for sjov proppet den sammen med sådan en her, prøv at få den til at se lidt kønnere ud, men, eller holde en stil, men jeg synes ikke rigtigt, det hjalp. Jeg tog et andet take på det, og lavede en speciel bagside til den, så den simpelthen ikke stikker så meget ud. Og så synes jeg egentlig, den er okay, men den har altså stadigvæk larmen. Og det lyder måske meget godt, at den ikke skal have skiftet batterier, men den mekaniske mekanisme holder op. I et ud af et tilfælde i 5 år, og så skulle jeg skille den mere ad, end hvad en almindelig person kunne, og stramme en fjeder, så den kunne igen. Så det er jo sådan set, hvad man synes, om man vil foretrække at skifte batteri hver anden år,
eller skifte hele kontakten hver femte år. Så er der en copycat, der hedder JumpTech, som har lavet nøjagtigt det samme. De bruger nøjagtigt det samme modul. Jeg synes personligt, at de ser grimmere ud, de kontakter, der er her foran. Og så har de ikke ramt farven helt præcis, så den er lidt mere gullig. Det kan man sikkert ikke se på kameraet, men den matcher ikke helt farven helt. Så hvis det er den vej, man vil gå, så anbefaler jeg, at man køber Nikos kontakt, og så kigger på det 3D-print, jeg har lavet, så den kan komme dybere ind. Yes. Så det var den første af de fem fjernbetjeninger, vi fik kigget her på. Og vi tager det sådan kronologisk, hvad der typisk er sket. Så vi ser på her på IKEAs 5-knaps fjernbetjening, som jeg ofte kalder hockeypucken, fordi den har samme størrelse som en hockeypuk. Og det var egentlig den, der startede det hele med, at jeg gik ind i det her. Det var, at jeg lavede en video for næsten 2 år siden, hvor jeg proppede indmaden fra den ind i den her, og så lod på de her knapper her, og så havde man jo noget, man fungerede. Problemet er, at det kræver en dyb dåse, og det er der jo ikke så mange, der har. Så det jeg gjorde, det var, at jeg lavede et specielt print, så det blev mindre. Så kan det også være i et enmoduls dåse, hvis man bare kun vil have en enkelt kontakt. Men jeg gik stykket videre. Det var, at jeg også lavede det til at fungere som svagstrømstryk. Og det er dem, vi ser her. Så her ser vi den som svagstrømstryk, hvor at jeg har monteret det ind i det her, så den altså kan være helt plan med væggen. Så selvfølgelig ikke, hvis du har et hundstik der, men ellers, så kan du bare tage den og placere, hvor du vil. Og den har været rigtig populær, og den kan stadigvæk fås. Og som jeg sagde, så arver den jo alle egenskaberne fra hockeypucken. Men der var nogen, der ikke var helt tilfreds med det. Hvis man for eksempel, hvis nu man bruger den på Philips system, ja, så er det fint med tænd sluk, og du kan skrue op og skrue ned, men farveskiftet virker ikke sammen med deres pære, fordi igen, så er de ikke lige 100% Zigbee standard. Så du kan godt bruge en IKEA pære på en Hue Bridge, og så kan du stadigvæk skifte farve. Så det var noget af en Frankenstein løsning, jeg fik lavet. Det var, at jeg tog firmwaren fra on-off-knappen og proppet ind på den her. Og så sørger for, at det selvfølgelig kun er to af knapperne, der fungerer. De to øverste her, og så svarer de direkte til on-off her. Og så har man en knap til at slukke med, en til at tænde med, og man holder ned for at skrue op og holder ned for at skrue ned for lyset. Så det var fint. Og så slider vi over til den her knap her. Så det var mit take på det, hvordan man gjorde. Der var også den anden måde, det var, at man simpelthen kan lime den fast på et rigtig originalt svagstrømstryk. Men det, der virkelig skete, det var, der en, der hedder Kasper Christensen, med K først og C bagefter, KC, som nu har KC 3D, fordi det er gået så godt for ham. Men han lavede det rigtig smarte ved, at han har taget indmaden fra on-off-knappen, og så proppet ind her, så man er fri for at lave et helt print og flash firmware og ting og sager, og så virker det bare. Så det var rigtig genialt lavet, at det hele kunne være deri. Og det bliver egentlig en stor succes. Så Kasper gik ret meget amok, så vi ser her, hvor at der er to i en. I det tilfælde så er det ikke en indsats, fordi at så var der ikke plads til den, men så har han to i den samme ramme her. De deler så et lille batteri, som normalt kun holder i 2 år, så i det her tilfælde tror vi, den kommer ned på 1 år, men det tager jo 1 år at bruge og finde ud af, om den så holder i 1 år. Den findes også i en udgave, hvor rammen er større. Men han har også et andet take på det, det hvor at den så er som indsats, så man kan proppe den i hvilken som helst ramme. Og i det her tilfælde, så kan den bruge et større batteri, så vi kommer op på 2,5 år i,
i den tid, batterilevetiden er. Ja. Men så kommer vi til den allerbedste, som Kasper har lavet. Det er igen stadigvæk on-off-knappen, men nu er det en tangent, du trykker på. Og det er simpelthen indmaden derindefra. Lad os lige se, om jeg kan flå den af her. Så vi ser, at det er stadigvæk der indmaden på on-off-knappen, der er derinde, som kan trykke på den. Og den er rigtig nem at samle selv. Så har vi været forbi alt det on-off-knappen kunne. Hvis vi tager Hue Smart-knappen her. Der er så kun én, men igen i Hue-systemet, så kan den omprogrammeres til hvad man vil. Den ene, det er, at man kan tage indmaden og proppe direkte på et fjedertryk her. En anden strategi, det er, at man sætter den på i sådan en holder her, så den er her på. Og det smarte ved den holder, det er, at den ikke kræver, kontakten kan stadig være der på. Så hvis vi, lad os se om jeg kan flytte den af her, sådan her. Så man kan simpelthen tage en eksisterende vippekontakt og pille af, sætte den her i, og så på med knappen. Og med lidt massage, så kan den komme ind, sådan der. Yes, og så sidder den der, og den sidder faktisk rimelig godt. Rimelig godt. Der er også et firma, der hedder Labtech. De har lavet sådan, at den sidder på med magnet. Så sidder den endnu bedre på. Men så kan man ikke lave den der snedige udskiftning, jeg havde her. Og den har jeg designet. Men det vigtige er, at hvis man skal bruge den, så skal man have en, hvor at der er huller både for oven og for neden. Det er der nogle enkle, der ikke er på. Så det skal man lige være opmærksom på, inden man bare går den vej. Men smartknappen kan mere endnu. Så vi har Kasper, han tog også et take på den her smartknap. Så han har proppet to ind i det her, og så har et tværstrømstryk. Og så har man altså to knapper, man kan programmere til, hvad man har lyst til. Så det er også smart nok. Men det er så også en af de dyreste veje at gå, fordi at de her smartknapper her, de koster jo rask. Altså hele det her koster rask væk 500 kroner. Så var vi forbi smartknapperne. Så skal vi have gang i dimmeren, som den typisk bliver kaldt, dimmer fjernbetjeningen. Og det var faktisk en af de første, der er blevet modificeret. Men der er ikke rigtig nogen, der gør det mere, så jeg har det ikke så meget med. Men det er, at man for eksempel kan bore et hul i den, trække alle ledningerne ud, og så låse den ind i dåsen, og så proppe et tværstrømstryk ovenpå. Og der er også nogen, der har savet printet over, og så bukket det sammen, sådan, så det kan være i en et-moduls dåse. Men eftersom der ikke er nogen, der lige laver det, så tager vi ikke så meget af det med. Til gengæld så ser vi på nogle andre modifikationer, der er til den. Den ene er det allerførste, jeg lavede til, som sådan, til alt det her Zigbee. Det er simpelthen bare en indsats, man kan proppe ind i en almindelig ramme, og så kan man putte fjernbetjeningen på her. Den her er også blevet printet af Labtech. Så har vi selvfølgelig Kasper. Han tog jo også nogle forskellige måder at klare den på. Så den ene, det er den her planudgave. Vi ser også lige indmaden her fra fjernbetjeningen. Så her kan vi se knapperne her. Og det er den ene måde at gøre det på, så har man svagstrømstryk, hvor man kan lave alle knapperne om, som det passer en. Jeg er ikke lige helt så tilfreds med den måde, den her sidder på, men ja. Og så har han lavet den anden en, som ikke er kommet på markedet endnu, og jeg kan ikke afsløre indmaden i den. Men
Man kan jo nok regne ud, at den ligner meget den i IKEA knap vi så. Så den tror jeg bliver rigtig populær. Så kan man lige sætte den på derovre der, så har du lige nogle flere knapper, du kan programmere om, som du vil. Det eneste kritikpunkt, jeg har, det er, at de kommer til at stikke langt ud, og det er der bare ikke noget at gøre ved, hvis den skal være plan med overfladen. Og så har vi lige den sidste, som jeg heller ikke har afsløret før nu, men egentlig meget oplagt. Så her, der ser vi også, det er fjernbetjeningen igen, fordi jeg ikke havde flere fjernbetjeninger, så der er ikke noget indmad i den her. Man kan tage den her, og så bore hul i og trække ledninger ud og så videre. Eller printe det her, hvis det bliver frigivet. Men den synes jeg egentlig er meget lækker. Her er det så kun tre af de fire knapper, der kan bruges, men den passer så fint ned i her. Rigtig lækker til hivebrugerne, hvis du kan lide fjædertryk. Sådan, så har vi været forbi det hele, bortset fra de her to, jeg ikke fik vist, da det rigtige tidspunkt var. Det er det der med farver, der er kun gråtoner i Laurits Knudsens Fuga-serie. Bortset fra rammer, der kan du få en hel masse. Så få kigget i beskrivelsen i videoen, hvor der er en hel masse links og ting og sager. Ja, og så tak for den her gang.